Vi er på vej fra Ballen ned mod Nyborg. Vi er passeret Falske Boldsaks. Det er Fynshoved, der står herovre, eller ligger herovre. Og vinden den er vest 6 sekundmeter. Herlig sejlvejr. Det er vindmøllerne på Paludan Flak. Så kan vi se resterne af Samsø derude og øjen på Falske Boldsaks. Så er en af jer, som vi har fulgtes med som opgave. Der er lidt stor trafik her. Prøv at se, som det går nu. Her som det går. Det går mellem 7 og 8 hele tiden. Halvvind. Det er rigtig sommersalas. Nu kan vi se Romsø dernede. På vej mod Nyborg. Det er Romsø, der ligger der. Storebælt, det er næsten helt fladt. Det er nordpå. Nogle vil sejle forbi. Kerteminde Bugt. Der har vi Kerteminde. Hernede der kommer Vestbroen, som skal under. Det er maginakkeren på. Det går bare forrygende. Vinden den lagde sig det, så satte vi genakkeren på. Så går vi 6,5 km igen. Det er jo herligt. Og solen er kommet frem, og det varmer.